Jeg elsker tempoet, når jeg arbejder med SoMe. Ja. Så er det. Nemlig ja. Korte deadlines og hele pivetøj. Så det. Anyway. Det at skabe og tage ejerskab på et produkt, som potentielt kan berøre mange mennesker. Det tænder en ild i mig. Er du klar til dit livs udfordring? Der er kontant afregning, når vi arbejder med sociale medier. Enten kan du lide det, eller ej. En af mine favoritter, det er, når den kreative proces sætter ind. Der kommer alle erfaringer og test i spil for at ramme den rigtige målgruppe. Jeg ved, at det ikke er nogen selvfølgelig, at folk gider at se det, man laver, så jeg er ydmygt taknemmelig over, at du gider minutter for det. Lige præcis, Peter. Der er så ultra kort fra succes til ligegyldighed, at vi ikke kan miste kontakt til brugen. Det kræver et roligt sind at bevæge sig i en hissig verden. Det har jeg. Ja. Det er ikke alt, der virker. Men vi ved det ikke, før vi har prøvet. Hvorfor gik alle kollegerne til frokost onsdag i par? Det essentielle for mig, når jeg arbejder med SoMe eller bare kommunikation i det hele taget, så er det et spørgsmål om, hvordan vi sætter fællesskab i spil. Og hvis vi vil opnå noget sammen, jamen så handler det egentlig om det, der samler os, og alt det, vi deler.